Har du problemer med urininkontinens, kan du have brug for en undersøgelse hos en sundhedsperson. Det kan f.eks. være din egen læge eller en sygeplejerske. Og en grundig udredning er afgørende for, at du kan få den rette behandling for din urininkontinens. Hos lægen vil du blive spurgt om, hvor stort dit problem er for dig, hvor længe du har haft problemet, om du kan huske, hvad der udløste dit problem, eller om det kom snigende. Du vil få undersøgt din urin så det kan udelukkes, at dine problemer skyldes blærebetændelse. Du vil også blive spurgt om, hvordan din vandladning er, og om du føler, at din blære er tom efter vandladning, eller om du presser for at tisse og stadig ikke føler dig tom. Bliver du undersøgt på en hospitalsklinik, vil man kunne sætte dig til at tisse på et specielt toilet, hvor man kan undersøge, om din tissestråle er god. Og efterfølgende vil man kunne scanne din blære gennem din mave, for at se, om du tømmer din blære helt. En vigtig del af din undersøgelse er at finde ud af, hvad det er for en slags urininkontinens, du oplever. Her er et væske vandladningsskema det bedste redskab. Du skal udfylde et væske vandladningsskema over to til tre dage, så man kan se, hvor meget du drikker, hvor tit du går på toilettet og hvor meget du tisser af gangen. Du skal også skrive, om du har været urininkontinent, på grund af fysisk aktivitet, eller om det var i forbindelse med voldsom tisetræk. Det skal gøres over hele døgnet, så hvis du er op om natten, skal det også skrives i skemaet. Og væske, det er alt det, du drikker, det vil sige både kaffe, te, vand og alkohol. Når fagpersonen læser skemaet sammen med dig, vil I ofte kunne se et mønster, og I vil kunne bestemme, hvad der er den bedste behandling for dig. Som hovedregel vil man starte med den mindst indgribende behandling, der op mod 70% med urininkontinens kan få afhjulpet deres problemer med simple midler. Er alt afprøvet kan du have brug for medicin eller for en operation. Der er heldigvis flere ting, som du selv kan gøre for at få bedre styr på dine blære. Det kan du høre om i de næste afsnit. Er du i tvivl, så tal med din læge eller en anden sundhedsperson.